Det er et rigtig godt eksempel på drengenes første aktion, eller i hvert fald første rigtige aktion. Før i tiden der har de bare stjålet nummerplader, og i den her gang der gør de sådan noget, der er direkte modstand mod besættelsesmagt. Han lukkede døren igen. Gunnar stirrede målløst på ham. Hvad laver du? Søren har tændt lyset. Gunnar bed sig i knogen. De fik øje på Otto, der var i færd med at hælde petroleum fra en stor dunk ud over hele hytten. Otto! Skreg Lars. Luffe flåede døren op, og pludselig gik det stærkt. 3 soldater var på vej ud fra mandskabsskuret, efterfulgt af flere. Lyden af Goodmans klarinet blandede sig med en sirene. Luffe skvattede i mørket og trak Gunnar med sig i faldet. De var hurtigt oppe igen og stormede over mod skovbrynet. Lars stirrede derimod på Otto, der strøg en tændstik og slap den, inden han med et fast greb tog fat i Lars og flåede ham med sig. På få sekunder stod hele huset i flammer. Lars mærkede den hårde asfalt som noget, der forsøgte at trænge sig op gennem hans ben. Uvirkeligheden voksede, det hæslige skrig fra sirenen, der bare tudede og tudede. Hundene, der glammede, stemmerne i mørket. De faldt ind over cyklerne. Søren råbte et eller andet. Nu bare træde til. Ned ad bakken, ud på stien. Bare træde til. Forrest Søren og Gunnar. Bag dem Luffe og Lars, og bagerst på den klodsede budcykel ildpåsætteren Otto Hvidemann.